Hej folkens, velkommen til et eventyr astronomiske store mængdehøjder. Det er en spændende og yderst nervepirrende oplevelse inden for kategorien af heldige blokke. Det er Lucky Block Race, Lucky Sky Block Edition. Hey, du må ikke være på min side. Gå på din side. Nå, okay. Det er din linje. Hvad, du må ikke gå over den. Hej, folkens. Hej igen, folkens. Velkommen til Lucky Race. En nok ikke helt Rainbow Race. I hvert fald Lucky Skyblock Edition. Det er fordi, at vi sad nemlig og snakkede om, at det var ret rigtig hyggeligt at lave Lucky Race, ikke? Og så tænkte jeg lidt, dem har vi lavet så mange af. Så kiggede jeg på vores kanal, så sådan lidt, nej, det har vi faktisk ikke. Vi har faktisk kun lavet sådan 2 maps. Ja, lige præcis. Det går nok, at en af dem havde lidt flere episoder over sig, men det er snart lang tid siden, vi har lavet noget i den her dur. Og jeg så, ved bare, ja. I var så glade for det. Jeg synes, det var så fedt. Og jeg synes, det var monster sjovt at lave. Og nu har vi jo fundet en masse nye spændende Lucky Blocks. Prøv at se derovre. Der er alle Lucky Blocksene så folkens, fra Lucky Sky Block er med. Så folkens, vi har customized en gammel klassiker, som I måske kan se. Rainbow Race. Ja, I kan nok godt genkende mappen, men I kan nok ikke genkende blokkene, som de så ud dengang. Fordi dem har vi jo som sagt ændret lidt på. Den originale map havde bare de helt normale Lucky Blocks. Yes, de der gule nogen. I skal ikke være på den her side. Så så vi kan se, at vi har ændret en lille smule på det for at se, om hvad for nogle mærkelige spændende ting det er, vi kan få. Og så handler det jo bare om at se, hvem det er, der kommer først. For det ved vi jo alle, som jeg gør. Hvad sidder du og over? Vi ved alle sammen, hvem der kommer først. Det er mig. No. Selvfølgelig kommer jeg først. Nej, jeg kommer først. Ved du hvad, jeg har så meget krudt i møllen. Det er mig, der kommer først. Hvad er det for et udtryk? Har du ikke hørt det sådan, at jeg har krudt i røven? Krudt i møllen. Ja, krudt i møllen. Det er en pænere måde at sige det på. Jamen, kan en kikset måde at sige det jeg tager lige mit, jeg tager lige mit kit her. Jeg tager lige en pickaxe og kit. Noget sten, sådan så vi har lidt af hvert. Måske skal vi lige sige game rule, keep inventory, sådan så det er den allerede. Perfekt. Ej, men se, det er jo ligesom om vi har planlagt der. Yeah, boy, så vi har selvfølgelig pickaxe og cobblestone, eller bare almindelig stone, til at se, om vi sådan ligesom skal hjælpe os, hvis et bane nu går i stykker. Jeg vil rigtig gerne høre jer derude. Hvem af os to tror I, der vinder det her race? Skal og så vil jeg rigtig gerne høre jer derude også. Hvilken af de Lucky Blocks, som vi åbner, vil I gerne se os lave en omgang af, hvor det kun er de blokke, vi åbner? Ja, så det kan jo for eksempel være, I måske havde lyst til kun at se de lyserøde blokke, fordi der ved I jo nok, eller at de videogame. Eller videogame. Der er mange muligheder. Så det vil vi rigtig, rigtig gerne høre jeres mening om. Yeah, boy. Så det må I meget gerne skrive i beskrivelsen. Og husk altid, du må også godt lægge et like, hvis I godt kan lide det her video, så må I gerne like. Og måske subscribe også og trykke på klokken, så I får notifikationer om nyeste videoer. Men nu skal vi nok ikke nævne så meget mere om det. Jeg har tænkt mig at tyvstarte. Det må jeg samme rigtig ikke vide. Du er tyvstarter! Du må ikke tyvstarte, Jeg er ikke tyvstartet endnu. Endnu? Jeg ved det ikke. Du må ikke tyvstarte, dumme. Svist, du må slet ikke være på min side. Svist. Jeg kan jo ikke tyvstarte, hvis du er i live, vel? Svist, sådan tyvstarter man ikke, så dræber man folk. Det var meningen at kaste ud over kanten og så starte. Hvad? Hvilken flag på? Det ville være mega ond. Skal vi bare gå i fuld gang? Ved du hvad? Det gør jeg vil sige, så skal den der, den der, der kan sige. Den har jeg lagt ude ved sofa-bord, så du ikke larmer, mens vi er på Discord. Jeg skal lige have den. Svæsk! Du er ikke nederen! Okay, skal det være den, der skal sådan starte det hele op? 3, 2, 1. Jeg skal skynde mig at tage den væk! Det starter allerede godt. Wow. Det starter ikke godt ud. Hvad var det? Lucky Block Ribbon! Hvad har du fået? Jeg har fået et Lucky Block våben! Okay. Nej! Nej! Jeg har fået en kiste med Lucky Blocks! Du bliver nødt til at gøre det, søske! Der er 15 Lucky Blocks i. Det mener du ikke! Og så bliver det der nat! What?! Svæsk! Hvad har du gjort? Hvad har du gjort, så? Hvorfor er det, jeg win? Hvor min spawn point er ikke engang det rigtige! Det her, det starter godt ud, vil jeg godt nok sige. Hold op, sikkert race.
det står du forfærdeligt ud. Jeg drukner lige så stille og roligt. Jeg kan ikke nå også teleport op til dig, før at jeg er død. Sådan der. Åh, er vi spændt? Du synes, du er stille? Jeg står helt stille. Sådan her? Okay. Sådan der. Puha. Jeg sagde lige på peaceful, lige for at du var lige der væk. Det siger du ikke! Og så bliver den der nat. Kan du ikke lige gøre det dag? Skal jeg virkelig åbne alle de lockblocks? Du bliver nødt til at gøre det sådan af reglerne jo. Hvis I kan huske det fra sidste gang, folkens. Det er, vi skal åbne alle op. Så ingen snyd. Nej! Så kan sige, at I skal lære det. Så fortsætter jeg bare videre. For noget fis! This is good. Indtil videre får jeg bare hele tiden items, så det er ikke helt tosset. Hvad er det der? Jeg fik åbnet alle blokkene. Hvad skete der? I pludselig blæste om kul af sådan nogle små bomber. Du går nok ikke til en T, men det var et eller andet, der i hvert fald sprang hårdt. Well. Nu kommer jeg og indhaler dig. Nej, du gør... Hvad er det? Hvad? Svensk, hvad har du lavet? What happened? Hvorfor er der vand over det hele? Du har lavet et eller andet vandområde. Du har spawnet et vandområde. Hvad? What? Der er 4 bloks emerald den her PC. Find det. Hvad? Hvad snakker du om? Nej. I den her PC. What? What? Hvorfor er der en computer? Det er lige en lucky blob for... Der faldt et gul spørgsmålstegn, da jeg åbnede en lucky blob. Der var en lucky blob, der kom literally med et gul spørgsmålstegn. Svæsk! Det er sabotage! Den er det snyd! Du må ikke snyde på den måde. Det stod ikke i reglerne. Hvor blev jeg af? Ikke reglerne, men ikke måtte. Og hvad? Det bliver de nye regler fra nu af. De hedder, Sammy må ikke dø af... Sammy må ikke dø. Tro på det. Hvilket flabet! Folkens, jeg synes, Sviske Ond, han fortjener ikke at vinde. Han saboterer mit game. Jeg saboterer da ikke noget. Du saboterede mig, du skubbede mig ud, gjorde du. Oh my god, der er sådan en svimmende creeper ovenpå. Jeg tror bare, lad være med at svømme op af. Det er fis væk her. Væk med det. Ja, vi skal væk med dig. Du er noget fis, er du. Jeg synes, det her er en god map indtil videre. Jeg synes, det går rigtig godt. Jeg er allerede oppe ved det næste niveau. Hvad? Jeg har fået en regeneration charm. What? Og der er noget. Det er der ikke noget i den kiste. Der er en random mand. En random mand? Hvad er det for et svær, han har? Han har sådan et svær i hånden. Hvad er det? Så går jeg lige herop og sætter mit spawn point. Candy staff! Ja, det er candy man! Svisk! Kan du så stille? Nej, gider jeg ikke! Det er candy man! Jeg er så glad for, at jeg satte mit spawn point der! Det er også godt, at du minder mig om det, fordi jeg har ikke selv gjort det. Hov, du kunne vist også lige ryge ud, kunne du ikke? Hvad? Nej, din morse! Jeg har ulve, hva? Ja, det har du ikke lige tænkt på, hva? Jeg vidste ikke ud af ulve! Du har ikke tænkt på, at jeg havde en masse søde ulve, der vil komme og nakke dig? Ulvene kommer til Danmark, søske. Hold op. Ville, jeg gider ikke se det på... Det ultimate noting stick. Nej. Åh, kommer ulækker! Væk med jer! De er ikke mig! Må jeg venligst gerne dø med det samme, så jeg ikke kan begynde at dø? Hey, jeg skal noget fedt over, Sammy! Wow, jeg klarer den her rundt helt flawless! Nej, det er værre! LOL! Nej! Der står ikke i rillerne, at vi skal tage itemsene jo, så jeg hopper ned. Jeg plejer at hoppe ned. Nej, ikke look up! Hvad havde jeg overlevet? Hey, burde bare lige sætte mit spawn point her, vel? Nu er jeg faldet ned. Hvorfor skal jeg falde ned i lavaen og dø? Det tager 100 år. Nej, lad være. Svisk, vent på mig! Nej, jeg gider ikke vente på dig. Men. Jeg har spawnet kyllinger, fordi de er søde! Det er måske ikke så gennemtænkt, den her bane lavet ud af uld! Man kan også se, det brænder jo! Forsvinder! Nej! Gamehacks er forsvindt spawnet! Hvad? Sisk, hvad har du? Hvad med gamehacks? Hvad er gamehacks? Hvorfor kan falder deres edderkopper ned lige pludselig? Fordi jeg stadigvæk er kommet videre derinde. Hvad er det for noget fys? Nej, jeg spawnede kyllinger! Det var rigtig, rigtig sødt! Jamen, jeg fortsætter. Kan du ikke få noget, der spawner, og du dør? Hvad er det her? Det er også fint det her, men jeg har ikke rigtig brug på de her items. Ej, hvor fint. Måske burde jeg egentlig give mig selv rustning og tage det lidt... Jeg fik Enderman. Hey, jeg har fundet et sejt våben. Hvad er nu den gør? Kan jeg gøre sådan her? Hvorfor går der Enderman og smager mig? Jeg ved ikke, om det her er en god ting at gøre. Måske skal jeg stoppe med det. Det er spildhøj. Det er lækker!
Det går rigtig godt for Sami. Jeg får sådan... Min vej til at gå på brænder! Den forsvinder! Nej, Jeg skal gå og lave hul. Jeg skal lappe hullerne. Nej, hvor fint. Det er dumt. Nej, jeg kom til at sætte min spawn på, mens jeg var i gang med at falde. Så kan du lære det, kan du. Det mener de ikke. Du prøver at snyde. Nej, jeg skulle sætte min spawn på. Du prøver at snyde. Nu er du tabt. Jeg har ikke prøvet at snyde. Sammen blev diskvalificeret. Sami blev disket. Hun vinder ikke længere. Jeg skal også lige derhen. Jeg kan først fikse dig, når jeg er nedenunder. Badabadam, badamdam, dam. Jeg gider ikke vente på dig. Tam, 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 tam. Er du klar nu? Amen, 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 amen. Hvordan sætter vi spawn point uden din hjælp? Dumme. Jeg har teleporteret dig, ikke? Nej, du har ikke! Nu har jeg. Men... Sådan der. Vil du sætte min spawn point? Nej, jeg sætter det bare selv. Men jeg har ikke brug for din hjælp. Og jeg er også på den forkerte side. Jeg skal ikke være på din side. Ja, men det er fordi, se, så står du bare herover og tror, du er sej. Og sej direkte. Unlucky villager. Wow, han bytter bare mega dårlige ting. Nej, det så godt ud. Hvorfor der lave på min bane? Wow, hold op, hvor er du nået langt. Ja, det var sådan... Hvorfor er der en af monster, der one-shotter? Er det kun på din side? Ja! Ej, det var ærgerligt. Jamen, så må jeg da hellere fortsætte herovre. Gå med dig, Sif-lord. Et eller andet skid-lord. Skid-lord? Sådan der. Meget bedre. Hey, søske. Hvad var det? Hvorfor? Hvad? Jeg begynder sådan noget. Jeg kigger på alle veje. Jeg var en sød pige med en kanon. En sød pige med en kanon. Du skal ikke stole på piger med kanoner, Siske. Gå med dig, Enderman! Jeg kigger ikke på dig! Kylling! Den gør lige min item ud med det. Nå, det er ikke kylling, det er en kalkun, jeg er skuffet. Men skuffet! Oh my God. Disappointing! Nej! Jeg dør nu! Bye bye, unge dog! Så må du lære det. Vi skal da... Hvad laver Bob her? Nej, det er zombiesugende. Det er zombiesugende, jeg ved ikke, hvad det er. Jeg synes, zombiesugne... Hvordan kommer jeg videre? NEJ! Jeg faldt ned! Nej, jeg har den der effekt der! Kommer! Dizzy! Jeg skal nok vinde. Jeg skal nok vinde! Du kommer ikke til at vinde! Jeg har det ultimative Lucky Block våben! Har du... Hvad var det? Søde piger med kanoner, you know. Sidder du og snyder? Hvad, du gør det samme som mig? Du snyder! Du prøver at skyde mig! Nej! Jeg snyder ikke. Sammen prøver at snyde. Det er fair use. Det er der ikke noget, der hedder. Åh nej! Det er en bombe! En til af de her. Det er fint. Nej, jeg... HA! Det mener du ikke, jeg skal igennem! Jeg har vundet. Jeg vandt. Nej, det mener du ikke! Seriøst! Det mener du ikke? Jeg vandt! Så jeg står allerede. Robshop, you won. Nej, really? Ja. Seriøst! Snydt med monstren! Det der vand var med til at gøre, at jeg tabt. Så skal du okay. Hen. Okay. Jeg skal interview. Jeg har et eksklusivt interview med Samrita Butzen. Samrita Butzen, hvordan har du det med at være den store taber i Lucky Block Race? Hvordan har det med at være en stor taber, som rigtig flyver op? Det er sådan, jeg har det. Dumme, du kan få en til, kan du? Hvorfor det? Fordi jeg tabte. Nå, jeg fik engang set et checkpoint. Wow, jeg sætte faktisk et checkpoint mindre, end du kunne. Bliver du ramt, Siske? Nej, jeg døde selv. Jeg var bag, hvad der fjollede. Var du det? Ja. Har du nogle lucky... Har du nogle lucky blocks i dit inventory? Nej, faktisk ikke. Har du det? Så du er ikke kommet til at lave noget forkert, vel? Nej, har du det? Skal vi se, hvad det er for nogle spændende ting, vi har fået? Jeg har fået det her svær. Det kan ikke slå mig. Hvad er det, det der glas, hvad du har fået? Det er sådan spooks. Oh god, er det det svær? Ultimate crystal glove. Hey, du har fået flyvesko. Jeg har fået flyveskoene, og du ved, jeg har bare sådan lidt af vand. Råb på, hvad er det for kanon, du har? Hvad hedder den?
Den hedder Ultimate Video Games Bazooka. Det er præcis. Hvem er det der, Sisk? Jeg har Lucky Block Weapon. Hey, Sisk! Wait, det er da ikke et... Er det Lucky Block? Det er et våben. What? Really? Ja. Jeg skulle lige til at sige, at du ikke har åbnet alle Lucky Blocks, så jeg burde faktisk vinde. Oh. Den her, Sisk. Hvad har du ellers? Den ultimative Lucky Block chestplate. What? Jeg har hjerter, jeg har hjerter halvvejs op på skærmen. What? De står stacked. Hey, kan jeg så dræbe dig nu, uden du dør? Ja, dræb uden du dør. Hvor dør, når de bliver dræbt, Siske? Vil du have en til? Smag mormors bazooka her. Vil du have en til? Gør det, du giver mig valgmuligheden. Sådan, vil du egentlig gerne have en til? Vil du egentlig gerne det? Kunne du godt overveje at få en til? Vil du gerne have en til? Jamen, værsgo. Lige præcis. Åh, jeg synes det er unfair, at du vandt bare på grund af vand foran mig. Du kan lære det, jeg vandt. Det er virkelig sådan, det værste er, da jeg kom herned, der tog jeg faktisk min tid. Hvorfor? For jeg synes, det virkede for nemt at bare vinde. Der er flere forskellige bazookaer. Jeg har. Der er en brun og... En brun bazooka? Ja, det er din... What, hvad er det for en bazooka? Den ser farlig ud. Åh, de forsvandt bare, okay. Hvad? De er godt nok kedelige. Åh, det var sådan nogle skader. Nå, de er ikke nær så seje som min er. Den her videogame Amazing Bazooka. Nå, er den en upgrade ikke. For min? Brown Bazooka. Okay, jamen... Hvorfor? Hvor er du henne? Jeg kan ikke dø. Jeg har for meget liv. Oh my god, hvor er du henne? Så? Jeg er her. Jeg kan ikke se dig. Det er Impossible Bazooka. Seriøst, hvor mange bazooka er der? Der er mega mange forskellige bazooka. Nej, jeg er ikke kommet til at falde. Der er mange forskellige bazooka. Bare cool. Dumt. Jeg synes ikke, Sis fortjente at vinde. Jeg synes, jeg fortjente at vinde, guys. Men og ved I hvad? Hvis I har en lille Lucky Block, så er det gerne... Holy moly, den her! Råb på! Du kan få den der, kan du? Oh god, der vil vi godt krig nu! Men ved I hvad, folkens? Hvis I godt kunne lide os sidde og... og lave Lucky Block Race igen efter så lang tid, så må I meget gerne lægge et stort like på videoen, så vi vil i hvert fald være rigtig, rigtig glade for yes, det. Yes, fordi hvis I lægger et like, folkens, hvis I gør det, ikke? Så kommer Sviske til at så smage flere samme bazookaer. Nej, det synes jeg... Kunne det ikke være mega lækkert? Det synes jeg er mega godt. Svæsk! Så får du alles! Hvor du faldt helt ned? Okay, jeg døde selv. Mange tak for, at du dræbte mig. Du synes, jeg kan ikke dø. Er det ikke lidt nede, at du ikke kan dø? Jo. Åh, men ved I hvad, folk? Jeg håber, I nød den her video. Jeg håber, I nød vores lille twist med, at vi satte vores egen Lucky Skyblock Lucky Block ind i videoen. Det var godt nok random, det her blog her. Og rimelig utilregnelig. Ja, om de var. Og hvad? Var det mig, eller smadrede jeg lige noget bedrock med det? Jeg tror ikke, du kan smadre bedrock side. Nå, jeg dør bare lige pludselig. Det er mig, der skyder det. Og hvor er du mega flabet? Jeg får ikke engang lov til at leve. Men ved I hvad, folkens? Jeg synes, vi skal til at hoppe fra denne her video. Jeg synes, vi skal sige rigtig mange tak for at smide, folkens. Robin vandt. Hashtag Robin er den bedste. Nej. Og så vil jeg bare sige rigtig mange tak for det, bare at smide, folkens. Og vil du gerne have lov til at skyde? Ups. Jeg vil spørge dig, om du har lov til at skyde mig en enkelt gang. Det vil jeg gerne. Yay. Wow, det skulle du ikke engang bruge lang tid på at tænke på. Okay. Yes. Er du klar? Yes. Så mange tak for smed. Og ja, bye bye! Bye bye!